klar. Vi har det i pipelinen. Faslagic slap bolden, kører videre til Sørensen, der finder kantspilleren igen. Faslagic med den største mulighed i kampen. Han har lige den tårer og sidder og kigger på. Stærkt til Simone Branca, der bryder igennem. Bolden ind tilbage til Sjov og spøjter den over mål. I mesterskabsspillet i Elka Superligaen. Mål for både FC Midtjyllands og Brøndbys kampe, masser af analyse. Sousa stryger afsted. Den her gang er han ikke offside. Balois er med. Han kan også gøre det selv. Sousa, der vinder som på en tallerken, men kan også støtte rigtig, rigtig skidt. De offensive vejlespillere, de vil gerne have en 3-4-5 berøring og snille to mand, inden de afleverer den. Men her går det mere kvikt igen. Ja, Balois med et dejligt spark. Han drev afslutningen. Hvis man har prøvet at få sat sådan en finger på plads, så ved man, at det gør næde. Så meget lidt kan det. Lidt hårdt, men en fin aflevering ind mod Holvad, der får bolden med. Holvad rundt om Bajsa. Han søger kontakt med Bajsa og får ikke noget. Straffesparket er det, der ligner. Måske skulle han have søgt bolden i stedet for. Ja. En god dødboldsmulighed. Sousa med en svæver ind mod Lauritsen, der løfter den over mål. Sousa stikker afsted og kommer også foran Oliver Fredsted. Sousa med en god mulighed. Allan Sousa! Stor redning af Alexander Nybo. Han fik lov at starte, men siden da har han været mere eller mindre ude af holdet. Ja, arbejder heller ikke så tungt. Sousa får bolden serveret. Og den bliver løbet i mål. Selvmål af Fredericia. Og Vejle Stadion eksploderer. I dette øjeblik er Vejle Boldklub på vej tilbage i Elka Superliga med en halv time tilbage af kampen i næst sidste runde. Udskab på banen, og så sker der scoret, og vi ser, at Udskab tager løbet her. Tager fokus. Sousa, et dårligt førstrøring. Anfører Christiane med et frygteligt selvmål. Han var målscorer i den rigtige ende, da Fredericia vandt her senest tilbage i 2014. Nu kan han have sendt den bitre rival fra trekantsområdet i Elka Superliga med det her selvmål. Vi kan ikke sige, at Peter Udskab er direkte involveret i det, men han er måske nok indirekte, for han fylder noget derinde. Jamen. Hans forsvar skal stadigvæk stemple op. Sousa tager den med med skulderen. Kan ikke rigtig få vristet sig fri til en afslutningsmulighed. Peter Utaka. Vendingen bliver for stor. Fortsat 1-0 til Esbjerg i Skive. Godt arbejde af Peter Utaka. Jonas Andersen er med. Når det river for på kanten her. Skal sparke på mål her. Men okay. Om overlevelse. Ja, men jeg kan fortælle dig, det er udover Viborg, så bliver det spændende i... Det er godt af Christian Sørensen, der slider sig fri. Hilbert Amadani løber ind i en advarsel, og det betyder, at han er i karantæne i sidste runde. Vejles måske vigtigste spiller, der binder det hele sammen for dem offensivt og defensivt, har været en af deres bedste i sæsonen. Albansk landsholdsspiller. Se, den afgørende kamp i Tista i næste runde. Slut for lige at følge. Den kamp ender 1-1 mellem HB Køge og Viborg. Det er kun her, vi stadigvæk spiller. Christian Sørensen bakker den langt over mål. Og slutfløjt fra Jesper Nielsen. Vejle Boldklub vinder over Fredericia og tilspiller sig en kæmpe, kæmpe vandsbold inden sidste runde. De er med halvandet ben på vej i Elka Superligaen, men der kan stadigvæk nå ske forrykninger. Der er stadigvæk en sidste runde, hvor dramaet kommer til at stå lige så stort og lysende og bøjet i rød næren, som det har gjort her til aften i Nørreskoven, hvor det har haft mere end bare et stænk af Elka Superliga, men den er ikke helt hjemme nu. Det er det. Dramaet lever i bedste velgående.